Jamen, jeg sagde jo til min rådgiver på Landbrug Nord, for at høre, om de kendte en ung mand, der havde lyst til at komme i gang, så vi kunne lave på en substitutionsordning. Fordi at det der med lige at gå ud og købe i ren handel, det ser vi ikke ret mange gange. Og så kan man sige, så er det en god måde at lære bedriften at kende, og lidt få erfaring med det hele også. Og så gik det jo ikke andet et par måneder efter, at jeg havde gjort det, så fik jeg et opkald fra Daniel. Og så havde vi haft nogle møder derfra, indtil han så blev ansat 30.6. For mig har overtagelsen været to gode lærere i år, fordi jeg har kunnet gøre mig klar til at overtage det. Og hvis der har været en ting, jeg har været i tvivl om, så har jeg altid kunne spare med Erik. Det er ham, der har betalt min oplæring, kan man sige. Og de penge, dem har jeg ikke skulle ud at finde, hvis jeg har overtaget konkursbo. Glæden ved det, den er jo enormt stor, når man kan se, at de næste og de unge mennesker, de får noget ud af det, og kan få en god forretning ud af det også. Så det er det, jeg synes, der er næsten en af de største glæder ved det, fordi jeg synes, vi har set for mange eksempler, hvor nogen kommer i gang af, på lidt en skæv måde, og så alligevel så går det helt skævt for dem, og det er jo trist, for vi trænger virkelig til at få en generationsskift i gang i landbruget.